Står du op med mig? Hallo? Jeg har tænkt over det, der skete i går, og jeg har besluttet mig for, at du skal dø. Jeg tror, Veronica har prøvet at dræbe mig. Det er alle dine piger, jeg har haft lyst til. Hun har sendt nogen efter mig. Du er så meget ude, hvor du ikke kan bunde. Jeg er færdig med at flygte. Gør det. Du er jo sindssyg. Ej, min søde, har du ikke forstået det nu? Hvis jeg ikke kan få dig, så er der ingen, der skal. Du er min, David. Det vil du altid være.